I dagens Planet Voice, der kan du møde et rejseselskab, der hedder Pisop Rejser. Og jeg står her sammen med Rasmus, Mads og Martin. Og lige til at starte med, gutter, kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad er det egentlig for et rejseselskab, som I har, det der hedder Pisop Rejser? Ja, det er et rejsebureau, som arrangerer rejser for drengerøv, siger vi selv. Det er herreture, og det foregår i Østeuropa. Det er sådan grundkonceptet. Det er drenge, der er taget på typisk en weekendtur og giver den maks gas i vores 6 destinationer i Østeuropa. Og hvor er de destinationer, hvis vi lige skal have det på plads? Hvor er det henne i Østeuropa, man kan rejse hen med Pisop Rejser? Så vi har det traditionelle Østeuropa, der har vi Prag, vi har Budapest, vi har Warszawa, vi har Bratislava, så har vi Tallinn, og så har vi Berlin, som så er ikke helt så meget Østeuropa, men vi har stadig en del af det fra Berlinmuren og Østberlin. Og hvorfor skal man rejse til Østeuropa? Jamen selve konceptet bag de destinationer, vi har, det er, at det er billigt at tage derned. Du kan prøve nogle ting, som du ikke kan i Danmark. Ja, altså der er flotte piger dernede også. Det er selvfølgelig også et plus. Det er også et plus. Så det er nærmest et nyt mekka, kan man vel sige, Østeuropa? Ja, man kan sige, at det er et fest mekka, og du har nogle helt vildt billige levepriser dernede. For eksempel, hvis du tager til Prag, der kan du købe en øl for 5 kroner. Det er noget lidt andet, end at gå i byen i Danmark. Så derfor så tiltrækker det altså mange drengerøv, det her? Ja, klart. Altså, som sagt, som Mads siger, det er billige priser og pæne piger, og du kan prøve nogle ting, du ikke kan i Danmark. Vi har et meget actionpræget koncept, og du kan få lavet økonomisk med våben. Der er mange andre ting, man kan lave, og det er ting, du ikke kan i Danmark. Og det er på den måde, vi ligesom mener, at det tiltrækker rigtig mange mandlige turister. Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Martin. Har du været med på nogle af de her ture? Jamen, nu kommer jeg selv fra en fortid i ungdomsrejsebranchen, og selvfølgelig var det også meget vigtigt for mig at komme ned og se, jamen, hvad er det her egentlig? Og dengang jeg gik med i det her, der var det også, hvor jeg tænkte, jamen det her det er virkelig noget, der kommer til at rykke. Og især også, altså det er jo et engelsk koncept, hvor vi har tænkt, jamen ved du hvad, den danske drengerøv, den skal vækkes lidt til live herhjemme. Det er blevet sådan meget metro det hele herhjemme. Så nu vil vi gerne slå et godt slag for den danske drengerøv, og det skal gøres i Østeuropa. Og hvis vi taler om Østeuropa, så er der sikkert mange, der tænker, at det er gråt, og det er kedeligt, og det er Polen. Og, er det også fest og farver? Det er det uden tvivl, altså Østeuropa har noget af verdens bedste natteliv. I Prag kan vi simpelthen fortælle, der ligger Nordeuropas største diskotek med 5 etager, med genreindel musik. Og nattelivet i specielt også Warszawa er helt fantastisk. Masser af diskoteker, det er, altså meget af det er netop bygget op omkring det her vilde natteliv, og folk der kommer ned og fester igennem. Ja, faktisk specielt Polen, Warszawa, som du siger, det er et af de steder, hvor der er allermest gang i nattelivet. I Warszawa, der findes 3 diskoteker i Warszawa, som er åbent 24 timer i døgnet hver dag. Så der er rigtig meget af det, og Warszawa, den blev under 2. verdenskrig blev den næsten fuldstændig udlagt, så stort set alle bygninger i Warszawa er helt nye og flotte. Det er et rigtig fedt sted at tage hen. kom I gang med at lave det her Pisop Rejser? Nu sagde Martin, at det var et engelsk koncept, men hvordan er det ligesom taget videre derfra? Jamen det var jo de to herovre på en god pubcrawl i Prag, som lige pludselig stødte på en af grundlæggerne. Ja. Og vores selskab egentlig i England, de sender over en 30-40.000 mennesker afsted på, og det er typisk også meget polterappen. Og så lige pludselig så tog den ene ting den anden, og lige pludselig så står vi for alt salget her i Danmark og starter stille og roligt Sverige og Norge op også her inden for de nærmeste måneder. Vi skal tale lidt om, hvad det er, man kan opleve på jeres rejser. Så kunne jeg også godt lige tænke mig at høre, om I selv er nogle drengerøver. Det skal vi gøre, når vi vender tilbage.